For at lave domen, så skal man bruge to forskellige størrelser trekanter, der ser sådan her ud. Den ene er ca. 170 cm på alle tre leder, og så er der ligesom en indre ramme også for at sikre, at den er stabil. Den er simpelthen for stor til at kunne bære sig selv. Og så er der en, hvor siderne kun er 145 cirka, og stadigvæk 170 i bunden. Og man laver dem simpelthen ved, at man laver en skabelon af en plade. Her har jeg brugt en USB-plade, hvor det passer. Man bare lægger de her lister ind, og så fylder op med de her trekanter i midten. Så det er enormt nemt at arbejde med. Nu vil jeg lige prøve at vise, hvordan man laver det. Så man starter med at lave sådan en USB-plade, eller hvad det nu kan være for en plade, i de rette mål. Og det er helt vildt vigtigt, at den er meget præcis. Så det er virkelig på millimeter, man skal arbejde. Så arbejder vi med en række lister på omkring 170 cm, nogle af dem, 145 nogle af dem. Og hvis man ser godt efter, så kan man se her, at den er en lille smule vinklet her. Der er simpelthen savet 6,5 grader af. Og det er det, der gør, at når man sætter de store trekanter sammen, så bliver den domeformet til sidst. Og når jeg så skal lave den her model, så er det egentlig meget simpelt. Så lægger jeg den her. Jeg har den vinklede side ud af, fordi det er jo der, trekanten skal vinkle. Så sørger jeg for, at den passer fuldstændig præcist her ned langs kanten. Det er meget, meget vigtigt. Der. Og så finder jeg en blyant. Og tegner den vinkel af herinde under. Så nu har jeg tegnet den vinkel af. Den skal jeg så have sævet af. Og jeg lader den bare stikke ud her i den anden ende. Så tager jeg endnu en liste. Og den skal jeg så have til at passe her. Lige kan lægge den ud over. Jeg ser igen, at jeg har min vinkel her. Vi ser, hvordan den passer her. Så de to passer fuldstændig præcis. Og jeg lader den stikke ud i den anden ende. Så jeg kan se, hvordan at den nu passer fuldstændig præcist rundt her. Dybest set, så er det trekanten, jeg nu har lavet. Og den kan jeg lige skrue sammen. Kan vi så save de her overskydende af? Der bruger jeg simpelthen en håndsave. Nu skal jeg have lavet de indre trekanter, denne her. Og det gør jeg ved, at jeg afmærker præcis midtvejs på de tre sider. Og så laver jeg en liste, der går fra streg til streg. Så har jeg savet den trekanter, ikke? Se, hvordan den passer lige her med midten her og midten der. Nu skal jeg så have den næste på. Så nu har jeg fået lavet hele rammen. Det vil altså sige, at det her det er sådan set en af trekanterne til domen. Så nu skal jeg bare have lavet de her indre skabeloner, så det er nemt at lave alle de næste trekanter. Det er selvfølgelig bare en dummy lavet i noget dårligt træ. Her kan I se, hvordan jeg har lavet den første trekant her, inden i den store trekant. Og jeg er i gang med den næste herovre. Og der skal altså laves tre trekanter. Nu er skabelonen færdig. Og der ligger ligesom en trekant udenpå, og så skal vi prøve at fjerne trekanten. Det bliver lidt spændende, om man kan. Så kan du se, der har vi trekanten. Testen for, om det passer, er, at man kan lægge de to sider, som er 164,6 sammen. Og så laver den ligesom denne her vinkel, som til sidst kommer til at danne domen. Så work well done. Nu har vi to skabeloner, og så er det egentlig bare at begynde at samle.